very cheap. 1 pound fish. 6, 4, 5 pound, 1 pound each. 6, 4, 5 pound, 1 pound each. Very, very. Goddag! Ja, alle sammen og velkommen til den her video. I dag vi er inde på Netto RP. Ja, så det bliver lidt akavet det her, fordi det er første video, dansk video med lyd, så ja. Jeg ved ikke helt hvorfor jeg er det, altså. Det er ikke fordi jeg ikke spiller den før, fordi sådan for en måned siden, så spillede jeg den, så det er rigtig godt. Så ja, jeg tror bare lige, jeg går ned her og kigger, om der er noget nede. Fordi hvis der ikke er, så ser der er en bil derude. Men vi laver sådan en drilledag her. Vi driller bare alle her. Mobber en masse mennesker. Mob, det er ikke godt mob. Og hvor er den så langsom, den her? Jeg ved ikke. Satan! Skal jeg lige... Goddag, jeg skal tage. Ford. Goddag. Ja, goddag. Skal du have en bil? Nej, jeg har en. Jeg er mekaniker. Jeg er forhandler. Ja, kan jeg godt få en bil? Ja. Jeg vil gerne have en Ford. Nej, jo, jeg vil gerne have en Ford. En Ford hvad? En Ford. Bare en Ford. Ja, bare en Ford. Den billigste eller den dyreste? Hvor meget koster den billigste? 2 sekunder. Okay. Jeg venter. Åh. Jeg venter. Den koster 3. Hvad er den billigste bil, I ejer herinde? Det er 1 til 1 krone. 1 krone? Ja. Kan jeg lige se den først? Eller hvad hedder den? Jamen det er en Dacia. Hvad er det? Skal du se den? Må jeg se den? Ja da. Jeg vil gerne se den først, tror jeg. Ja, så kom. Den skal være pæn, for jeg vil have den. Jamen det er den ikke. Ja, det er fint nok. Det kan godt være, jeg synes, det er pænt. Ja, så Vi skal har du. en anden smag. Vi har jo en anden smag, der er meget. Jeg går heller ikke rundt i sudsko, og det er sådan januar. Jeg har heller ikke sådan en Brothers, eller hvad det hedder, til længe på. Fordi jeg er ikke gangster. Jeg er gangster. Kan jeg se den? Jeg ejer faktisk den deromme. Den der sorte deromme, som jeg ikke sådan så. Ja. Ej, det er fandme fed den her. Jeg skal have den. Kan du ikke prøve den eller noget? Helvede! Ej, er det okay? Ja, det går. Okay. Jeg skal lige prøve den, du er venlig her. Jep så. Ja, jeg skal have den. Ja så. Ja. Ja, men jeg har så fundet ud af, at den koster 500.000. Det er fint nok. Ja, der er ikke nogen forskel på det. Fordi jeg har jo ikke så mange penge, fordi jeg bor sådan på gaden. Jamen så får du lige den. Så. Ja. Kan jeg få det lidt billigt måske, fordi jeg bor på gaden nu? Ja, 2 sekunder. Kan jeg få den til 1 krone? Kan jeg godt få den der Ford til 1 krone? Til 1. 1 krone? Forden til 1 krone? Du kan få den der Dacia. Vi kan sige Dacia til 100.000. Det gider jeg ikke. Ja, okay, det giver. Nej. Kan vi lige mødes på midten? 95.000. Nej. 97. Nej. 98. Nej. 99. 100 tækker du livet. 100, okay, 100, ja. Altså 100 kroner, ikke? Nej, 100.000. Åh.
Nej, bare 100.000. Okay, jeg er klar. Bare hippe pengene lidt med. Hvad nu? Hvem var der? Nå, jeg har ikke betalt. Okay, jeg har også betalt. Mange tak. Ja. Ha' en god dag her. Ja, i lige måde. Hej. Mys. Godt læs. Altså lige ud, jeg havde allerede 3 i forvejen. Så det er sent ud. Fedt. Også på fredag aften, nu vil jeg køre. Woohoo! Fredag. Prøv at se. Jeg finder godt musik på. Jeg hører rigtig godt musik på her. Er det godt? Skide godt, ja. Det var sjovt. Vi skal ned i kommentarerne, det er sjovt. Jeg er rigtig glad. Hvid. Eller gul. Den er lidt skarp, den er lidt ked af. Okay, jeg kan smage igen der. Vi tager en rigtig fint. En pige. Okay. Nej, det var om den her. Er der bilforhandleren? Nej, bror. Nej, bror. Han er herude. Mand! Kan jeg godt få en bil mere? Ja, Jeg sparer en lampe. Det er en lampe. okay. Det har vi ikke. Nå. Hvad er den dyreste, I har? Den dyre? Hvad er den hurtigste, I har? Den hurtigst? Ja. Det er en GT17. Kan jeg få den? Du har ikke fået den, men du kan prøve den. Må jeg købe den? Ja, men jeg skal lige hurtigt se, hvad den koster. Altså, jeg har masser af penge. Ja, jeg kigger lige. Den koster 25 mil. Det er fint nok. Jeg har penge til det. Ja, vil du prøve den først? Nej, jeg vil ikke. Okay, Bare fint. have den. Ja, jeg har helt sikkert penge til det. Jeg har slet ikke én bil. Men jeg har penge til den. Ja. Jeg skal bare lige dobbelttjekke først. Han skifter tøj ind i butikken. Det må man ikke. Det fejler af penge. Værsgo du. Nej, det var ikke nok. Har jeg ikke nok? Nej, du har ikke 25. Det kan ikke være rigtigt. Og så i dumme pakker. Hvad så? Kniven, hva'? Det skal ligge på dit kort. Det kan godt være, at det ligger i kontanter. Nå, jeg stopper i Jeg har vej, masser du af lyder. Kan jeg godt få en motorcykel så? Skal jeg nikkes på kniven eller et eller andet? Ja? Motorcykel måske? Jamen, tag dig nu lige fucking sammen. Ja. Ja, au, der var så Du må ikke engang have det der tøj på, er du dum eller hvad? Ja, du må ikke have det der tøj på, mand. Ej, det kan... Nej. Nå. Jeg skal hjælpe dig op. Hold kæft, så meget bailer, man kan lave det der helt vildt. Ja, jeg skal hjælpe dig op. Det er jeg virkelig ked af. Okay, jeg kan godt betale og hjælpe dig. Nå, det er... Ej, bare på nat, men han er i. Nej, jeg skal da tage op på hospitalet. Fordi jeg er sådan en god kunde i dag, så hjælper jeg sådan. Ja. Jeg fandt ud af, at jeg havde mange andre. Hvad hedder du?
bare, okay? Ja, hvor mange penge var det? Det er hurtigt, mand. Ja, hvor mange penge har du på dit kort lige nu? Der er jo 2 mil. Ja, så er det derfor. Skal det ikke på dit kort? Nej, jeg har 2 mil. På dit kort. Ja, jeg har 2 mil. Så forstår jeg ikke, hvorfor den siger noget andet. Du kan altså give den til mig gratis. Ja, det kunne jeg ikke være med. Jeg kan hæve pengene til dig. Mener du? Ja, så sælger du så til mig gratis. Nej. Jo. Nej. Fuck, ej, du blødte lidt. Det... Den er der. Med mig. Ja. Oj, op igen. Vi skal ud på eventyr, der er mig. Nej, det skal vi ikke. Jeg skal ned og sælge. Vi er gode venner, er vi ikke? Ah, Er jeg vi skal ned og sælge. venner? Ja, det gør vi snakke om, men vi smutter. Skal lige køre den ned? Okay. Nej, bare hold her. Ja, vi kører lige den ned. Ej, jeg bare hold her. Du ved ikke, hvordan man åbner sin telefon, vel? Jo. Hvordan? Ja, jeg trykker på at nerve nemme. Hvad nu, hvis det ikke virker? Jamen, så er det fordi, du ikke har nogen telefon. Jeg fik lige en tweet. Det kan jeg ikke huske, men prøv lige, hvad sker der, hvis du trykker på nerve nemme? Hvad sker der, hvis du trykker på nerve nemme? Så sker der ikke noget. Står der heller ikke noget, du mangler? Nej, Nå, men så ved jeg det ikke. vi siger ikke. Op for satan! Nå. Det er undskyld, skal jeg gøre det på eller? Ja, tak, den kan være. Du er bare en gutte, mand. Må jeg godt synge en sang for dig? Ja, det gør du. Er du klar? Jeg er klar. Er du Jeg er klar. En stor mand som dig. Øj. Er jeg god? Øj, hvad fedt. Men, jeg vil mest igen. En stor mand. Føler på. En stor mand som dig der. En stor mand. Kan du godt høre mig? Kan du høre mig? Hallo, kan du høre mig? Handling. Kan du høre mig? Ja. Kan du hjælpe mig? Jeg er selv død. Admin? Ej, er det admin? Kan du lige give mig revive? Jeg har ikke gjort noget. Revive. Admin. Jeg blev ved med ham og mand, der ligger over i hjørnet der. Ej, bare for sjov. Jo. Er vi egentlig venner nu, der? Er vi egentlig venner? Det ved jeg ikke, jeg kørte derned. Det er vi. Nu er vi venner. Ej, Yes, du var en god ven. Ja, jeg er de venner. Er du også min ven? Ja, hvis du er min ven, så Skal er vi jeg gøre din mere ven. end venner? Bare sådan bollevenner? Okay. Hvad er det for noget? Skal vi gøre det? Det... Altså ja. Ah, Jeg er også jeg er også god til det. nå, okay. Jeg har en ordentlig dolk. Nå, okay, så det har du alligevel. Ja, skal jeg sende et billede af den? Nej, det burde du faktisk ikke. Nej, okay. Nej. Er du sikker? Er du nu lige helt sikker? Pigerne vil jeg gerne se den. Ja. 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 Kunne du måske godt give mig lidt penge? Er du færdig? Ja. Hvor mange penge har du? 3.000. 3.000.
Altså er det fordi du ikke kan finde ud af at sætte nuller bagpå, eller er det bare fordi du har 3.000? Det er fordi, jeg kun har 3.000. Okay. Det er fordi, at jeg blev sådan tvunget til at kigge 15 millioner til den fremme gamle mand, der sidder på gaderne. Okay. Fordi han har også sådan noget pap, eller sådan en avis, hvor der stod, hvad nu det der møderhjælp, hvad nu var. Ja. Og så spurgte hun, om jeg godt vil hjælpe, og sagde, ja, det vil jeg gerne, og sagde 15 millioner. Og så sagde jeg så, okay, jeg kan tage 15 millioner, og så gled han bare. Og grins på en mærkelig måde, sådan, ja. Så er han bare autist, eller hvad? Det er nok. Han var så også nøgen på samme tid. Du var også lidt upassende. Er du nøgen, eller hvad siger du? Jeg er ikke nøgen, han var nøgen. Var han nøgen? Det er sgu da ikke helt okay. Nej, du var lidt upassende. Der gik sådan et barn ved siden af ham. Så sådan en lille kineser ved siden af ham. Og sagde, wuff, wuff, miau, miau, ting her nogen. Og så flækkede jeg bare grin, fordi hun var også nøgen. Er jeg nøgen? Du er ikke nøgen. Barnet var også Nej, det nøgen. håber jeg da ikke, ja. Nej, barnet var også nøgen. Hvad? Ja, barnet var nøgen. Ja, barnet der stod siden af ham, den gamle mand, der var helt også nøgen. Og så øj! Øj, det er kraftigt godt, det der. Øj, hold. Og så er det en bollevand, det der. Du siger kun min ven på den der måde. Det er min allerbedste ven. Vi er faktisk... Det var min allerbedste ven. Er det ikke rigtigt, Torben? Hvad hedder han? Han er noget ven. Nej, han hedder sgu Mini. Mini, du også sagde jeg også først, godt som du vågne. Hvor mange år er Mini? Mini, han er tænkt tidligt bag jern. Ja, 14! Han er faktisk 15, var lige han lavede sjov med det. 14,5 medier. 15,5. Han er bare fødselsdag. Han ligner faktisk en jæger, som hedder... Som hedder... Mini har faktisk fødselsdag i år. Ja. Mig og Mini, vi er faktisk allerbedste venner. Det er mig og Mini. Nu skal mig og Mini tage gun, sådan en ting, der kan sige piu frem, og så true mennesker, og så tage alle deres ting, alt de ejer. Nej, folk, andre folk. Nej, det går ikke. Ja, vi gør snart, og giv mig alle dine fucking hænder op, og så... Ej, det går da godt det der Mini, det er godt lige det Mini. Yes. Mini? Det... Ja, det er mig. Den 9. februar skal mig og Mini sove i samme seng. Igen. Igen faktisk. Det er faktisk ikke rigtigt. Det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Sammen med en anden. En helt tredje. Er det hyggeligt med ham, Mini? Så skal vi til København sammen med en af vores andre venner. Ja, det må nok sige. Ja, Skal lige sige, hvad jeres ven hedder? han hedder... Simpik. Simmepik. Ja, det er fint nok. Ja, han får lige en bøde på 60 millioner. Hvor mange penge har du? Jeg har 3.000. Har du 3.000? Ja, den er sgu gal. Ja, nu laver vi lige Yoga. For satan. For satan. Det er kraftedeme godt yoga. Øj, helt strækt. Ja, det er sådan en yoga en. Det kan også det der. Ej, hvorfor er der sådan hænder på? Tak lige. Ikke bære. Så bare sådan en træning her. Jeg ved ikke mere. Er I klar? Vi flexer lige her. Okay. Så er det i omøjen. Er I klar? 3, 2, 3. For satan! Jeg er lige nummer sidst. Det ved jeg godt, du er, Mini. Men du ligner lidt min bror. Du ligner lidt min bror, der sidder i kørestol. Det gør han faktisk. Ja. Hvornår har du lige set ham? Der er en mave. Ja, fedt. Ej. Prøv at se, hvad jeg kan, Mini. Uf. Mini. Prøv at se, hvad jeg kan. Prøv at se, jeg piller mig i røven. Hvad fanden? Det skulle da ikke færdigt med os, det der. Det
Hvorfor kysser du så? Jeg vil altså lige din bil, Mini. Jeg laver lige pull-ups, chin-ups. Fuck, og han ligner en autist, mand, ham der. Vandre! Det var lige udstrækning, for helvede, mand. For... Jeg så bare, det havde været vagt. Nej, du... Nå. Hej, så velkommen til den her video. I dag er vi ude i... 1, I dag har vi jo... Ej, 2, hvad er det, du holder på? 3. Det var altså utålmodig. Skal jeg ikke strippe foran dig? Skal jeg lige strippe? Det skal jeg, eller hvad? Aha. Ja, gør det. Skal jeg? Okay, lad os lige gøre mig klar, okay? Ja, jeg er jo sådan ikke startet nu. Skal jeg... Hvordan er det? Er det godt? Det er crazy. Jeg føler den virkelig. Kan jeg se? Mange tak, fordi I så pæk. Ja, det var det. Jeg hedder Bjarne. Ja, okay, jeg føler den. Ja. Jeg er ikke homo, selvom jeg har Ikke. blondt hår. Jeg ved ikke mere. Hvad hed den der guitar? Dans der. Er klar? Den hedder der. Øj! Hvordan spiller du guitar? Jeg har så en guitar med nede i lommen hele tiden. Det har I ikke, eller hvad? Er det godt? Ej! Det er kraftigt godt, det her. Der ligger lidt guitar her. Der ligger lidt her. Det siger jeg. Skal I have det? Ej, undskyld. Det er fint nok. Det er fint nok. Bare lige blive klasket ind. Ej, jeg fik en. Jeg har en tissemand og et godt. Jeg vil ikke have den der på mere. Hvad er det? Jeg kan ikke slippe. Jeg kan ikke slippe på min guitar. Slå mig lige. Slå mig. Mange tak. Slå mig. Slå lige mig. Ej, slå mig lige igen. Ej. Slå mig. Slå mig lige igen. Igen. Ej. Jeg hjælper dig, bro. Så er det jo giften, det der. Klask på en der. Han sad bare og spillede fint, ikke også? Klask på mig. Guitar ligesom. Ja, ikke guitar, det er trommer om wannabe. Trommer En guitar. fucking flamme lutter, mand. Jeg er sgu ikke en munk, mand. Slip mig. Du er i live igen, Ja. mand. For... Wow! Rock'n'roll. Wow! Vel? For Fik du har. satin, mand. Satans også, mand. Jeg er klar, Fik du har. Det her, det er en fredagsaften. Det er en fredagsaften, når man kun får lidt kris. Satans også. Det må man ikke, det der. Det er en fredagsaften. Hello, gutter. Fik du har. Gutter. Det er gutter. Det er en fredagsaften. Det er i stedet for, man får ikke vingummi, man får lakrids. Det er mig. Det her. Prøv at se mig. Satans også. Ja, det er ikke så godt. Tag et billede. Bro, læg dig. Jeg har en statue. Ja, mere smutter. Jeg må have den. Hvad fanden lover jeg? Hold da lige kæft, mand. Jeg taber lidt her. Nej, jeg tabte den fandme. Sveden udsis. Og hvad skete der? Han skubber.
Ej. Så gå derind med mig. Gud, der var den går. Prøv at se her. Bare lige for at få jer i godt humør. Bare lige for at få et godt humør. Satans også. Kan jeg ikke låne den her bil? Ja. Satans også. Ja, tak. Hvad er det? Satans også. Satans! Hallo, hej? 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 Hallo? Tag lige en selfie. Er du klar? Smil! Satans også, mand. Der er ikke noget let ryg. Vel her. Vel? Kan du høre noget? Hallo? Er du også støj? Jeg er stadig med at stoppe dem. Det er godt det her. Jeg hedder Bjarne. Ja. Kan du have det? Idis. Hej. Kan du ønske at købe lidt af det gode af mig? En bil. Skal du have en bil? Satans også. Hvad er problemet her? Skal du have en bil? Du vil gerne den her bil? Den hvide, eller hvad? Ja, det er så lidt svært, når du ikke taler det til mig. Hvad siger du? Nå, men Ja, kan jeg ikke få den der? det kan du da godt, ja. Eller kan jeg ikke... Giv mig din bedste bil. Bedste bil, ja. Det er nok den her oppe ad væggen her. Den der. Hvad koster den? Det tror jeg, du har nok ikke penge til den, det koster 45 mil. Okay, giv mig en BMW. Giv mig en der. god BMW så. Hvad koster den Hvor der? mange penge har du egentlig? 10 millioner. Det koster altså 11 millioner. Når det... Jamen, kan vi ikke få lidt rabat? Ja, så du får den til 10,5. Jamen, kan vi ikke bare sige sådan 10, og så er vi kvitt? Og så et kys. 10 og et kys. Ja. Yes, det er fint nok. Ja, kom. Ja, skørt. Du kan bare tage den nu. Det er faktisk gratis. Bare tage den. Ja, bro, den er over i stykker. Så kom lige med mig. Okay, jeg kommer med dig. Hvor skal vi hen? Hvad? Hvor skal vi hen? Jeg tager bare lige et selfie. Ej. Hvad fuck foregår der? Bare lige vent her, der sker ikke noget. Bare vent her. Jeg er lige her, vent lige her. Skal du have en bil? Skal du have en bil?
Ja, jeg får vist hjælp med en eller anden lige nu. Jeg ved det ikke lige helt. Bare smil. Au! Prøv lige, jeg står lige stille først. Det går op på tv, det her. Husk at skrive Abdul Hassan, min bror. Det er nok godt, det er jeg jo for. Jeg hænger lige nu ud. Ja, nu klapper vi. Den ligger mig lige ned. Nå, jamen, jeg vil gerne have en bil. Prøv lige at rejse dig op igen, så. Skal du have en bil? Ja. Nå, det skal du have. Ja, det skal jeg faktisk. Ja. Sådan Mercedes C63 Coupé. Mercedes. Ja, Mercedes C63 Den har du Coupé. penge til. Ja, 8,5 mil eller sådan noget. 8,5 mil. Ah, den koster lidt mere end 8,5 mil. Ej, det gør den ikke. Og det gør den. Ej, det gør den ikke. Det gør den faktisk. Nå, okay. Jeg kigger i bladet her. Nej. Okay. Ej, skal jeg lige hvor meget den koster? Ja. Prøv at kigge på mig. Dybt ind i øjnene. Ja. Jeg får svejsøjne, mand. Hvad sker der? Hvad er det her? Hvad er det i dag? Hvad så skal du dø, hva'? Nej, det skal man ikke. Nej, jeg står bare helt normalt her. Eller sælg mig en bil. Jeg har smidt bukserne. Ja, det har jeg faktisk, fordi det er sådan lidt... Ja, sælg mig den der fucking bil, mand. Det skal nok. Hvad sker der? Ja,